havde alt. Nu har jeg intet. Jeg havde det sgu egentlig meget godt. En sød datter og en smuk kone. Jeg følte mig heldig. Jeg elskede at gå på arbejde. Den dag ændrede mit liv sig. Mit arbejde indebar håndtering af fortrolige oplysninger. Det var jeg indforstået med. Men at der havnede en sag på mit skrivebord om regeringens udnyttelse af danske soldater, kunne jeg ikke acceptere. Det var for ekstremt, til at jeg kunne holde mund. Jeg snakkede længe med journalisten. Da jeg lagde på, vidste jeg, at det ville skabe problemer i mit liv, og at medierne ville være på nakken af mig. Og der var en kæmpe mediestorm om mig og min person, og jeg kunne ikke håndtere det. Oven i alt det blev jeg fyret og idømt 3 måneders fængsel. Mine problemer påvirkede også mine nærmeste. Jeg skændtes konstant med min kone. Tanken om fængsel og journalister, der ringede konstant, blev for meget. Til sidst kunne jeg ikke mere. Jeg endte med at flytte for mig selv, så alkoholen blev min sidste udvej. Jeg mener, jeg gjorde det rigtige, da jeg gik til pressen. Men prisen har været alt for høj.